Hej hej, velkommen til Liquidtest. Vi skal der kigge på endnu en server fra QNAP. Det er deres TS431. Den er en lille smule mindre end den sidste, vi havde færdig fra dem. Det var deres TS453 Pro, tror jeg den hed. Det her det er sådan lidt mere sådan budget server til ganske almindelige hjem og så videre. Den er hvid med grå kant derude. Det får vi se, når vi får den ud. Den har 1,2 GHz Qualcomm processor. Den er med SATA 6 GB stik. Den har to netværkskabler, to Ethernet port og USB 3.0 port. Der har vi lidt om layoutet på den bagpå. Nu kigger vi lidt nærmere på, når vi kommer ind i den. Diverse oversigter her, hvad den kan bruges til. Der er medieserver, fileserver, FTP-server, backup-server, download stations, surveillance stations, printer-server, webserver, VPN-server og remote access. Bagpå, der er sådan en lille her, hvor man kan se diverse ting med anvendelsesmuligheder. Stream til fjernsynet for eksempel. Vi kan prøve at tage fra den ende her. File sharing backup center. Der står også server her med et 1-tal, hvad de kan så hvad bruges der. Home Media Center, der kan så bruges til os at streame til fjernsynet med en Apple TV eller en VDTV eller en Intel NUC eller et eller andet, en PC eller et eller andet, hvad man nu har brug. Dropbox, lignende filsynkronisering. Og der er også for eksempel QNotes og NoteStation og alt det der. Security, der man kan sætte videokamera til den. Deres overvågningskamera. Så er diverse mobile apps, man kan få. Og så offline video transcoding. Det vil sige, at du skal bruge knap så meget til at trække det. Og igen, der var oversigten over, som vi nævnte herover også. Som var herover med diverse ting. Der er så lidt billeder her også. Der er file station, backup station, photo station, music station, video station, download station, DLNA, media server, AirPlay, MyQuna Cloud, QSync, surveillance station, node station, signal station og app center. Så diverse godkendelser her i bunden. Det var sådan set det, der var herude på. Lad os få åbnet kassen og kigge, hvad vi har her i. Der er sådan en lille oversigt her. Jeg skal se, om man kan se det på billedet. Det kan man ikke. Så tager vi lige ryggen lidt op her. Så lidt man kan godt tage. Sådan der. Der er sådan en lille hurtig tak for købet. Og der er diverse QR-koder her for diverse guider og så videre, kan jeg forestille mig. Download support og hvad man nu vil bruge. Der er YouTube, Google+, Facebook og en Twitter-link. Og her hvad der er i kassen. Der er en server, Ethernet-kabel, skruer og strømforsyning. Så vi lige kører kameraet lidt ned, sådan der. Så prøver vi at åbne den. Det første vi ser, det er et ganske almindeligt powerkabel. En masse skum til at pakke den rigtig godt og grundigt ind i. En kasse med diverse tilbehør. Og en server. Lægger vi lige kassen til side her. Og som altid er det pakket ind i noget plast. En plastikpose lignende ting her. Hvis jeg kan få det op her. Så tager jeg lige en kniv, så kan jeg. Første omgang. Så vi kan zoome lidt ind her. Sådan der. Først og fremmest, der har vi deres QNAP logo. 4 harddisk skuffer. Og de er så nummereret her på toppen, for at man kan se, at der er nummer 1, 2, 3 og 4. Der har vi status diode her ved siden. Det kan man se herovre.
og de sidder, der sidder så en status over billederne her. Der er for status, der er for LAN, USB og så diverse harddiske her. Så har vi on-off eller on-knappen, og så er der den der hedder quick copy, hvor man bare sætter et USB-stik i, og så laver den backup af det USB-stik. Og åbne de her, det er sådan, at jeg bare trækker ud. Så har du så harddiskskuffer. Så tager vi lige og tager dem alle sammen ud her, så kan vi se, hvordan det ser ud indvendigt. Der kan man se printet ind i bunden, så man kan få bare lidt bedre indblik. Der kan man se printet ind i bunden, og man kan se harddisken bliver skubbet i. Og man kan også ane den lille proces, der sidder herovre i siden. Vi kigger. Siden her, der er det udluftningskanaler her. Har en rigtig pæn overflade faktisk, og der er lidt afdækning her. Der er en ramme herude i siden, men der er blank. Der er sådan en blank hvid her, og så går den ind i sådan en mat hvid overflade herinde. Bagpå, der har vi selvfølgelig noget køling, for at kunne få kølet det hele ned. To Ethernet port, og vi har en reset knap her ved toppen. To USB 2, det er 3.0 stik, eSATA og power. Der har vi så en Kensington lock her nede i bunden her også. Så har vi link til MyQNA Cloud Quick Setup. Og der er sådan en hurtig, man kan starte med sin QLS, hvis det er. Bunden står på nogle fire. Der står på fire rigtig gode fødder her. Og der er selvfølgelig QNAP logo, modelnummer og så videre for meget strøm, den bruger. 12 volt, 7,5 ampere. Ja. Kigge, hvad vi har i tilbudskassen herovre. Der er en quick installation guide. Hvordan den skal sættes op. Så det er lige til for alle. Skruer for at sætte harddisken fast. To stykke Ethernet kabler og en strømforsyning. Og den skal selvfølgelig bare sættes sammen med powerkablet her. Det var alt, hvad jeg havde at vise om denne server indtil videre. Der vil komme noget om strømforbrug og så videre. Det vil for den sags skyld komme på alle vores anmeldelser af server nu fremover. Der vil komme noget om angående strømforbrug. Ja, husk at subscribe og følg med, hvad der ellers sker på siden. Fortsat god dag. Hej.